Den af. Nå, der sad sgu en mere fra skibet. Så skal vi bare til det andet. Det bliver så... Der kommer en elektrik ud og piller den der af. Elektriker. Og så vil jeg vise noget smart til alle husejere eller lejlighed bare skal ud med el. Køb sådan en slags af dem her, og så tjekker om der er strøm på lortet. Og det er der. Så nu har jeg lige været ude ved eltavlen. Og nu er der ikke noget, der er lys heroppe. Og den er tændt. Den er faktisk meget smart, fordi der er lys, ikke? Det er bare lige en lille fif. Så nu kan vi godt give det stik af. Og så sætte sådan nogle lysmærker her. Sådan nogle her på. Og så tager vi strømmen igen. Så det gør jeg lige. Vi ses om lidt.